Og jeg så den på Instagram overalt. Den er så populær. Og så bliver det bare hende der pige, hun også sådan noget godt. Godmorgen, Hasle. Godmorgen. Så, giv mig jeres telefoner. Vi skal sætte den i kassen nu. Okay, nu har jeg kassen, så I skal putte jeres telefoner i. Ja. Okay, sådan der. Nu sætter jeg den i, og så har I set låsen. Og der her. Nu. Jeg kan nemlig ikke op. Ja, hun var så fucking... Kære! Vi skal ikke have det sådan. Okay, så nu har vi billedkunst. Altså, I skal lige være stille. Jeg kan stadig se jer. Ja, og Pia, sidste chance, ellers kommer jeg på kontoret. Okay. Okay, fint. Altså. Pia, du har droppet dem ud. Gå nu. Altså, man vil ikke være sådan noget. Jeg andre, lav bare et eller andet, indtil vi kommer. De blev ved med at tale i klassen. Nå, dem skal nok til mig. Kom, Pia. Pia, kan bare lige sætte jer ned. Altså, jeg har hørt, I har snakket i klassen. Hvor mange gange har I snakket? 3 gange. Jeg bliver nødt til at skrive hjem til jeres forældre.